Jeg lakker lige nogle bots, bare lige for sjov. Fordi det havde jeg sgu da bare lige lyst til. Der. Så den skulle lige flashe. Så den skulle lige flashe. Hvor var det der godt lavet, mand. Er du helt færdig, mand? Er du helt færdig, hvor er det godt lavet, det der, altså. Sådan. Jeg lægger hårdt ud. Jeg tror, det er bots på medium, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er medium eller easy. Men det er i hvert fald alligevel ret sygt. Det er sgu alligevel ret sygt alligevel. Oh my god, så altså. Hvad er det for det her bøse til? Oh my god, det er så gammel. Oh my god, oh my god, altså. Nej, hvordan er det? Øj. Kom nu videre. He's got the ball. Kom så, Tim. Kom igen, Tim. Der er ikke noget at gøre, Tim. Det er fandme hardcore. Ja, det er fandme hardcore. Er I klar til hardcore gaming? Og skal jeg finde sangen, alt du hører? I'm gonna camp. I'm gonna camp B. Jeg kan camp B. Hvor ligeglad tror du er, mand? Det er sgu okay. Ja, go. Men jeg er ligeglad, hvad jeg gør. Hvad er nu det? Jeg er klar. Bam! Sniper. Bam! Jeg nakker bots, og det er for griner. Og dumt, de er gode, mand. Og skal du godt lide at spille mod hardcore pro gamers. De er fucking hardcore. De har også nogle fucking syge navne. Eugene og Ulrik og Tim. Hvem fuck gider at hedde Ulrik og så være soldat? Er jo dumt, jeg tror han bliver drillet meget så. Så er det sgu lige bare lige lidt flash. Oh my gosh. Nothing happening over here. Gå nu væk. Tak for i dag. Nej, vent lige. Ikke tak for i dag. Lodja. Og så hvornår er du færdig med introen? 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그만 선어해 Bombs at me. Affirmative. Roger. Og så ender du så og kigger ind i en kasse, mens bomben bliver diffuset. Defusing bomb now. Nå. Watch it, there's a sniper. Quickscope. Er du dum, han quickscoper? That was the last one. Nice, det er så... Ja, men nice, that was the last one. Men bomben er nok ved at springe, så det er vist ikke særlig nice. Var det da bare unice. Jamen Oscar, hvornår er du færdig med introen? Jeg er snart færdig. Skal vi bruge den der sang?
Det kunne være nice. Kan vi måske godt. Hvad er det, så? Det får nice. Så får vi en Esbert. Jeg kan det noget ikke. Jeg kommer lige op i alle højtoner. Hvad er så fucking okay, tak for i dag. Det var lige min video, hvor jeg prøvede Nightbot, men det gik ikke helt som forventet. Ses!